Man skal ikke være bange for at blive for nørdet. Det kan sagtens være lige præcis det, der gør, at man finder en niche, hvor man kan få et job. Jeg hedder Bjarke, jeg er 36 år gammel. Jeg har læst biologi på Aarhus Universitet, og nu der arbejder jeg med vandløb i teknik og miljø i Aarhus Kommune. Jeg startede i min nuværende ansættelse, det startede faktisk allerede en måned efter, jeg blev færdig som biolog. Det, jeg primært arbejder med, det er vandløb, og jeg laver sagsbehandling efter vandløbsloven, og så laver jeg vandløbsprojekter, hvor jeg forbedrer og restaurerer vandløbene i Aarhus Kommune. Altså, jeg har altid interesseret mig for havet og for fisk. Jeg har fisket meget sammen med min morfar og min onkel. Så den vej har jeg kan man sige, haft en eller anden tilknytning til naturen. Da jeg var færdig med studiet, jamen der brugte jeg faktisk mit netværk til at få jobbet her. Jeg havde en kontakt her i kommunen, og det lykkedes så faktisk via den kontakt at få en stilling. Det med at arbejde med vandløb, det er også lidt, det bliver lidt næsten, kan man sige, en livsstil for en. Altså jeg har svært ved at holde fri, også når jeg ikke sidder på mit kontor. Altså jeg kan ikke køre gennem landskabet uden at lægge mærke til, hvor alle åer er. Eller jeg kører ikke over en å uden at lægge mærke til, hvad den hedder, eller hvordan den ser ud. Så det følger en. Under mit studie, der arbejdede jeg 5 år på Kattegatcenteret i Grenaa. Og det har jo givet mig en god ballast i forhold til at formidle naturen. Så det har også, kan man sige, været en god forudsætning for at være klædt på til et job efter studiet. En typisk arbejdsdag for mig, jamen den foregår på kontoret. Men derudover så klart, så er jeg også i felten. Jeg er ude og lave undersøgelser, jeg er ude og snakke med lodsejere. Så på den måde er det en varieret hverdag, jeg har. Men kan man sige, de hovedparten af tiden, den foregår nogle gange på et kontor. Så jeg har ikke altid gummistøvlerne på. Hvis man vil give sig selv de bedste forudsætninger for at få et job efter studiet, så vil jeg helt klart anbefale folk til at opsøge et netværk, altså for at opdyrke et netværk.